Ja, Sara. Hey. Hvad ved du? Har du Marie der? Nej, hun sover. Hvad så? Kan du... Kan du måske vække hende? Nej. Det kan jeg da ikke. Er du klar over, hvad klokken er? Det kommer ikke til at ske. Hun vil ikke snakke med dig, okay? Hvad mener du? Jeg kan ikke det her. Jeg forstår ikke, hvorfor du ringer. Fordi jeg har brug for at snakke med mit barn, Sara. Det er det eneste, jeg spørger om. Ja, men nu er hun jo ikke kun dit barn, vel, Julie? Hun er også mit. Prøv at høre, Sara. Det her, det handler ikke om dig. Hvad vil du mig? Hvad jeg vil dig? Du har ikke lavet andet, end at gjort vores liv til et helvede. Og så ringer du nu for at spørge, om du må snakke med Marie. Du ved godt, hvor sygt det er, ikke? Og lad os ikke gå derhen. Faktisk, at vi skulle hjem. Er du klar over, hvor hårdt det er at opdrage et barn alene? Ha? Hvor fucking hårdt det er at leve med tanken om, at den kvinde, du elsker, hun bare har besluttet sig for at skride fra det hele. Hvor fucking svært det er at prøve at glemme sin fortid, når det barn, man har, er et fucking biprodukt af det. Jeg laver fucking ikke andet end at fortryde mit valg med dig. Stop, Sara. Du skal overhovedet ikke bede mig om at stoppe. Du har ikke ret til en skid. Prøv at høre, det har aldrig været min intention at skade dig, Marie. Du fucking prøvede at slå dig selv ihjel, Julie. Foran Marie! Ved du, hvad det værste ved det hele er? Nogle gange så tænker jeg på, hvor meget nemmere det hele ville være, hvis du rent faktisk havde lykkedes med det. Jeg prøver bare at overleve. Jeg forstår dig kraftedt, Pag. Nej, selvfølgelig forstår du mig ikke. Du har aldrig forstået mig. Du har aldrig nogensinde prøvet på at vende dig om for at se tilbage på, hvordan jeg har det. Du har altid bare fortsat uviden om konsekvenserne. Hvorfor? Jeg har ikke gjort andet end at prøve at finde mig selv og udvikle mig for din skyld. Hvorfor tror du, jeg prøver at dræbe mig selv? Tror du, det var fordi, jeg ville væk fra dig og Marie? Det så tager du fejl. Det var fordi, jeg havde ødelagt Sara. Jeg vil væk herfra. Du vil have, at jeg skulle ændre mig, men er du klar over, hvor svært det er at gøre, hvad andre vil have, når man ikke selv kan tage ens egne beslutninger? Jeg bad ikke om andet, end at du var der for mig. Så simpelt. Ved du, jeg er så fucking træt med at beskylde mig for ting, jeg ikke har kontrol over. Du skal kraftedeme ikke beskylde mig for dit fucking morforsøg. Det gør jeg heller ikke, for fanden. Stop, Sara.
Du har så fucking travlt med at beskytte dig selv hele tiden. Du ændrer dig aldrig. Okay, så jeg er fanget i en fortid. Hvad fanden er du så ikke selv? Hvad? Jeg prøver. Og selvom det er svært. Hvorfor tror du, jeg ringede? Ja. Hvem snakker du med? Jeg snakker lige med mor. Må jeg snakke med hende? Sara. Ja, men så bliver det meget hurtigt, ikke? Hej, mor. Hej, skat. Ej, hvor er det dejligt at høre din stemme. Jeg har savnet dig. Jeg savner også dig. Jeg håber snart, vi kan se hinanden igen. Det er efterhånden ved at være lang tid siden nu, ikke? Min mor vil gerne sige undskyld. Det har været en lidt hård periode. Det er okay, mor. Skat. Kan du tilgive mor? Jeg tilgiver dig. Mor siger, jeg skal gå nu. Ja, det er okay, skat. Det er okay. Husk på, at mor altid elsker dig. Jeg elsker også dig. Så, skat. Tilbage i seng med dig, ikke? Godnat, mor. Godnat, skat. Tak, Sara. Prøv at høre, jeg vil ikke have, at du ringer her igen. Det er simpelthen ikke fair over for Marie, at du lover hende alt muligt, du ikke kan holde. Nej, jeg forstår. Det er okay. Jeg har fået, hvad jeg kom efter. Og det er heller ikke fair over for mig. Jeg prøver lige. Jeg skal selv videre, ikke? Og... Jeg håber virkelig, du finder, hvad du... Mm. Hvad du søger, Julie. Farvel.